Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg er et kæmpe rodehoved en gang imellem. Og jeg, alt hvad jeg sådan lige har filmet ind på det sidste, har jeg totalt lavet ged i. Så jeg bliver nødt til at få ryddet op i alle de der videofiler, og derfor så bliver den her omgang af en vlog bare en masse pretty pictures. Ja. Nyd dem, et eller andet. Det bliver bedre i næste omgang, det lover jeg.